Den her 1 kilos stenagtig. stenagtig, ja. Og vi filmer med kamera. Som er dejligt. Excel. Eller nej, jeg skulle ikke huske, hvad jeg det. Sofie, hvad laver du herude? Ja, hun er krykker. Bum bum. Hun er syg. Hun er opfrækket i det. Det er lille tåen. Altså det er lille tåen, der går. Kom så. Kom så. Man kan næsten ikke se Sofie, når der er så mørkt. Kom så. Lige oven i hinanden. Kaster den bare ned. Ej, Sofie! Du ødelægger krykkerne. Sig det bare fortæl, for nye gider farmor og bedstefar. Bum. Gider ikke bruge deres penge på og deres tid på dem. Og der er sådan en lille jord her. Sådan der. Prøv at stille som sådan. Og I skal lige se her. Hvor vi gør det her. Kom så lige der. Bum. Der skete ikke særlig meget. Ja, okay du. Så er der cola. Der er vist øl. Grunden til, at der er sådan lidt mørkt, det er fordi, at der er lidt mørkt derude. Der er for meget. Bum. Bum.